Det må håbe. Det er sgu nok det derovre. Ja, måske. Ja, og brænd i den indvendige. Det er et spørgsmål, om det går op i det politisk. Ja, herinde. Jeg skulle lige... Du kan så sige lidt om andre. Du kan ikke engang huske, hvad det er. Nej, for mig bekendt har ikke været derinde, men rundt omkring bygningen derovre, der har der været. Men det er jo også en... Den skulle jo også Ja. Det er jo mange hundrede år siden. Nej, okay. Det var sådan lidt sådan, hvor man lavede det der sager. Men okay, hvorfor der ikke er en brandvagt. Jamen, prøv at høre. Det er alarmen er virkelig.